Det er ikke så lang tid siden, jeg flyttede ind. Det er lidt tomt. Du arbejder i Adonis. Har du været der? Mødes du tit med folk på den her måde? Ikke rigtigt. Du er... Er det okay, at jeg spørger dig om noget? Det lyder alvorligt. Ska ni ses igen? Hvor er jeg? Ja. Jeg har brug for, at du ser, hvor jeg er. Hun skal ikke være herinde, hun skal ud. Det her sted, der kommer mænd for at have sex med mænd, forstår du det? Vill man ha någonting här i livet så måste man själv gå ut och ta det. Jeg vil gerne være sammen med dig, Johan. Jeg er så ny i at finde ud af, hvad er den, jeg er. Du er ikke så længe med alting, som du går og tror, Johan. Jeg forstår det der med at ofre alt for en fyr. Vil du ikke blive?